Det, der optager mig, er det gode lederskab. Jeg har en virksomhed, og jeg er helt personligt på en mission, der handler om at skabe bedre lederskab. Og det er jeg, fordi at jeg er overbevist om, at det kan gøre en kæmpe forskel for den verden, vi lever i. Godt lederskab er, hvis man skal sige det meget kort, mennesker, som er inspireret, og fra det punkt inspirerer andre mennesker til at følge sig eller til at gøre noget. Og jo mere vi kan få det, jo mere kan vi flytte, og jo bedre ting kan vi flytte, jo bedre bevægelser kan vi skabe. Og jeg vil gerne bidrage til at bruge mit liv på at skabe godt lederskab og bedre lederskab. De sidste 10 år har vi talt om strategi. Strategi er i bund og grund noget, der står på et stykke papir. Det har været slutproduktet, ikke? I fremtiden kommer vi til at tale om lederskab. Lederskab er også en god strategi, men det er meget mere end det. Det er også det er alt det, som kan bringe strategien til live, og det er det, som kan bringe virksomheden fremad. Det stærke lederskab, der afgør, hvem der vinder og hvem der ikke vinder i fremtiden. Verden bevæger sig så meget hurtigere nu. Den her berømte kurve for teknologisk udvikling, som går eksponentielt opad, er jo sand, og vi ser det omkring os hele tiden. Og i den verden kan man ikke lægge en plan, som holder 3 år eller 5 år frem. Man kan måske ikke engang lægge en, der holder 6 år frem. Men man kan finde ind til virksomheders essens og kernestyrke, og man kan lægge en retning. Og med det kan det gode lederskab bringe virksomheder succesfuldt frem. Og det er det, det handler om. Derfor er det vigtigt at have godt lederskab. Derfor bruger jeg mit liv på at skabe bedre lederskab.